detalje finder vi i aften under bæltestedet. For enten har Barcelona problemer med vaskepulveret, eller også har Milan snedet kløpulver i kataloniernes shorts. Et eller andet er der i hvert fald på spil i bukserne hos både Messi, Iniesta og Cuenca. Og nej, intet går altså vores øjne forbi, heller ikke selvom Cuenca ihærdigt forsøger at skjule sin alternative form for opvarmning.